podcast. Nu er jeg i vandet. Over til mig, Jubi. Kan jeg vide, hvorfor han faldt i vandet? Det kan jeg ikke huske. Han brug for hjælp. Jeg vil godt hjælpe dig. Tak. Lalalala, jeg går ud i skoven, og der var nogle blomster, og jeg plukkede dem, og de var lys og røde. Og så fandt jeg også en sommerfugl, og den var et bur, og jeg slap den fri. La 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 la. Hjælp! Hjælp! Jeg brug for hjælp. Jeg flyver hele op. Og jeg faldt ned i vand. Og drikke hele over og dykke ned. Og kigge af en ballerfis. Hvad sker der? Der er en ballerfis. Jeg vinterbader, og det er dejligt, og det er bare mega koldt. Der kom valer. Er der valer ude i vandet? Nej, Gud, det er ikke det i vandet. Hej med jer. Det er mig, der er blåvalen. Jeg kommer meget langt væk fra. Jeg kommer hele vejen fra Afrika, for at sige hej til jer to. Blåvaler. Blåvaler. Ja. Fordi I to er mine bedste venner. Thank you.